tror, der er startet noget nyt her i København. Det er enormt vigtigt for vores musikliv. Lad os bare få ophævet de der grænser og så lære noget af hinanden. Hovedstadens Korfestival. En festival, hvor en af målsætningerne er at integrere rytmisk og klassisk kormusik. Men hvad kan vi egentlig lære af hinanden? Men det har været enormt interessant, når folk er kommet med deres rytmiske satser, og så ligesom gå ind i det fra min verden. Så jeg har fokuseret meget på det klanglige, meget på intonation og fraselængder og på kropskontakt simpelthen. Jeg kan godt lide de klassiske dirigenters strenghed. Jeg ved ikke hvorfor. Det giver en tryghed, at de ikke er bange for at bestemme, og det er som om de forventer, at man bare lytter. Så alt er godt. Jeg tænker bare, hvad sker der, hvis man lægger krop på det, I kan? Så vidt inspiration fra de klassiske. Men hvad kan vi lære af de rytmiske? I den rytmiske verden har vi tit en meget lyse, lidt poppet klang. Så det er tit det, man kan arbejde med, og så kan man arbejde noget med det rytmiske groovet, som fylder rigtig meget i den rytmiske verden. Jeg tror, at vi som det, man kalder klassisk kor, bliver meget bedre af at lære at groove og lave ghost notes og swinge. Og det tror jeg også forhåbentlig smitter af, når vi står og synger renæssancemusik. Jeg har fået nogle nye vinkler på tingene og nogle nye måder måske at formulere nogle ting, som jeg kunne se gik lidt tydeligere ind. Hovedstadens Korfestival. En festival, som åbner grænserne mellem såkaldt klassisk og rytmisk musik. En festival, hvor kor mødes og lærer af hinanden. Og når vi laver masterclasses, hvor man både ser et andet kor arbejde med en rigtig dygtig instruktør og sig selv er på, jamen så sker der noget magisk i rummet.